Vesterbroeren er der stadig plads til de svage på Vesterbro. I gamle dage, der fik den prostitueredes unger et sukkermad inde hos naboen, for ellers havde der ikke været noget mad den dag. Vesterbroerne passede på hinanden i gårdene og på gaden. I dag er det næsten som om, at vi ønsker de prostituerede ikke hen til, hvor peberet bor, nej, bare til sydvest. Hvad ukirke er, det er en lidt svær størrelse og sådan lige at fortælle på få ord. Men grundlæggende så er vi lige præcis, hvad det er, du gør os til. Vi har et manifest herinde med 5 punkter, hvor 0'eren det er ukirke, fordi tro betyder noget. Og så helt til punkt nummer 4, som er, at vi kun kan gøre noget i samarbejde med andre. Og det betyder, at vi samarbejder med alle fra Distortion til en gruppe gymnasiestuderende, gymnasieelever, om at skabe kirke på de præmisser, som vi nu har i vores fælles kultur, hvor vi både kommer med kirken og den traditionen, 2000 års tradition og kristendommen, og Kristus er på alteret derinde, men at vi prøver at være nærværende i den kultur, som vi alle sammen lever i nu her, uden for kirken såvel som inden for kirken. Det er med få ord, hvad ukirke